Asger Busch, du scorer jo et mål. Det er noget, der bliver omtalt meget inde i omklædningsrummet, at anføreren han har scoret. Hvorfor er det så opsigtsvækkende? Ja, det ved jeg egentlig heller ikke, fordi at, jeg scorer til hver træning, og jeg tror bare, jeg har været uheldig i forhold til, at jeg ikke har fået scoret i kamp endnu, men nu er stimen startet. Kan du ikke lige forklare om det mål, du scorer? Nej. Nej, det er et hjørnespark, og vi havde taget et par nye modeller med i dag, og i dag så klemmer vi dem lidt længere ind, og lige pludselig står Akker på bag, og Stolberg kan hætte den tilbage, og så tror jeg bare, at jeg stikker en tå frem, og så er jeg jo så heldig med, at den går ind. Når I så slår topholdet for Næstved, det er jo deres første nederlag, som de får, så sender man vel også et vist signal om, hvor man gerne vil være med hen i rækken? Ja, selvfølgelig. Som du spurgte mig om her tidligere på året omkring, hvad vi gerne ville, så sagde jeg, at vi gerne ville en kamp. Så spurgte du, om vi ville rykke op, og det sagde jeg så, at det gør vi jo, hvis vi vinder alle kampe. Så ja, vi sender da et vist signal, når vi vinder vores kampe. Hvad er du mest tilfreds med for i dag, bortset fra dit scorede mål? De tre point. Altså, jeg er skide ligeglad med, hvem der scorer. Altså, bare vi vinder vores kampe og tager tre point med, så kan vi jo lige pludselig komme langt til.